tror jeg selv, at jeg gider at stå op for at filme, at jeg står op igen. Tror du virkelig, at mit hår det sidder så lækkert, når jeg vågner? Og så spørger jeg sikkert, hvordan jeg så har filmet det der, uden at stå op. Jeg ved godt, at jeg vågner lidt tidligt i dag. Når man er mig, så skal man bare have sin søvn for at kunne præstere de 4 timer, man er vågen. Det er selvfølgelig en løgn. Jeg har bare først magtet at filme nu. Det er sjældent, at jeg filmer sådan en vlog, hvor at der ikke rigtig skal ske noget som helst. Det er på tide, at jeg laver en vlog, hvor at det bare er en hverdagsvlog, selvom det er weekend. En helt normal dag i mit liv. I dag er det lørdag. Jeg er den eneste, der børster tænder. Jeg tænker, at vi starter dagen ud med lidt stille og roligt gymnastik. Som I kan regne ud, så er det ikke noget, jeg normalt gør. Normalt vil jeg bare gå ud og smør mig en Nutella-mad. Og i dagens anledning, nu når I alle sammen ser med, så prøver vi lige noget nyt. Jeg har hørt om den her app, der hedder Too Good To Go, som jeg synes er et ret fedt koncept. Det er en app, hvor man kan bestille mad. Og det mad, man får, det er mad, som faktisk skulle smides ud. Men så i stedet for at smide det ud, så bekæmper man madspildet ved, at jeg kan gå ud og købe det til billige penge. Jeg har fundet den her café. Den hedder Café G. Kan jeg vide, hvad G står for? Gravko. Det må være en, der hedder noget med G. Gurlig. Men jeg kan først hente det klokken 15, så jeg skal bare sådan sulte til klokken 15. Du har lige reddet et måltid fra at blive spildt. Yeah! Hvad skal vi så hele ind til klokken 15, udover at sulte? Vi skal have noget, der er mega, mega, mega sjovt. Vi skal simpelthen rydde op. Den her lejlighed ligner en losseplads. Okay, holy moly, det kan godt være farligt at gøre rent. Jeg skal have noget vand. Hvad f*** sker der? Det er den her oplader her. Den bliver ved med at brænde. Den bliver ved med at brænde. Ej, jeg kom til at bruge en cykeloplader. Holy f***. Det skal jeg altså lige være ops på, og bruge den rigtige oplader. Mand, det var godt, jeg opdagede det der. Har vi nogle afskedsord til maskinen? F*** dig for at brænde lejligheden næsten af. RIP, du har været med mange gange, efter at spise min Nutella-mad og tørret krummerne op. Du gjorde det så godt, lige indtil du brændte mig af. Eller ikke mig, men næsten. Jeg er nu på vej ned for at hente lykkeposen fra Good To Go. Og det var mega nøjeren. Hvis jeg ikke havde opdaget, at der var ild i støvsugeren og bare havde kørt, så var hele lejligheden, måske hele bygningen, brændt af. Vi er mega heldige. Jeg kom bare gående og kunne bare se, at der var røg, og var sådan, hvad fanden? Mega heldigt, at jeg opdagede, at der var ild i den der støvsuger. Så havde jeg måske fået en bøde på flere 100 millioner kroner og havde stået i gæld hele mit liv. Så det er dagens lektie til jer derude, folkens. Vær lige opmærksom på, hvad I oplader, og hvilke oplader I bruger. Jeg kommer ind på caféen, og så er der sådan en brunch buffet. Og det er så resterne af brunch buffeten, som jeg så har fået. Hov, der var jeg lige et stykke ost ned. Jeg har bare taget alt muligt random. Fik det hele til 39 kroner. Kunne tage lige, hvad jeg vil. Klokken er 15:36, og jeg er endelig klar til at indtage mit føde. Der er noget ost. Det er blevet lidt vådt på grund af regnen. Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er. Kylling! Kylling! Ej, hvor godt. Så er der lidt salat. Ja, I know. Bacon redder. Så er der et eller andet. Det var godt, at det ramte min mave.
i stedet for skraldespanden, så kan det godt være, det raster, men det smager jo, som det skal. En snak om noget helt andet. Jeg har jo lige lavet en ny kanal, en gaming-kanal, som jeg offentliggjorde for 2 uger siden. Det er et super hyggeligt lille sideprojekt, jeg har ved siden af. Der ligger et link i beskrivelsen til kanalen. Jeg er især vild med coverbilledet. Det gik så hurtigt med at lave det, at jeg tænkte, har jeg virkelig lige lavet et coverbillede? Og så alligevel ender det med at blive sådan et mesterværk. Altså, jeg synes bare, det er spot on. Grafikken er også rigtig god. Men altså, jeg har allerede lagt nogle gaming-videoer ud på kanalen. Der ligger allerede nogle Minecraft-videoer. Hvad fanden er det? Det ligner sådan nogle jordbær, der danser. VR-videoer. Ej, prøv lige at se, hvordan det går. Og endda spillet over dem alle. Movie Star Planet. Aller? Hvad skal man skrive? Det er lidt pinligt, du skriver 21, er det ikke? Hold op, det var meget sell-out. Guess what? Internettet er gået. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Jeg har købt slik, fordi jeg havde tænkt, at jeg skulle sidde og se Hulk. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg kan. Hvad kan man? Og hvor lang tid er det væk? Altså, der er allerede gået en evighed. Du står bare og blinker derudad, men du kan slet ikke noget, vel? Så nu sidder jeg her og venter på, at jeg skal spise. Jeg sad og søgte bare, så Hulk og så lige pludselig... Hey, nu er der hår på. Men ved I hvad jeg kan? Se, nu er det mega lækkert, at jeg har Apple TV, fordi nu kan man bare lige tage mobilen over på Apple TV. Bum, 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 bum. Og så kan man bare lige sætte Rasmus Seebach på. Føles lidt som om at livet, fordi jeg ved, at du vil gøre... Jeg skal selvfølgelig også bruge Too Good To Go her til aftensmad. Jeg bestilte en pizza, som lige kunne komme og redde hele dagen. Det blev en pepperoni pizza. Det er super fint, det kan jeg jo godt lide. Se lige en skønhed. Der er også en masse grøn stads på det, ved jeg ikke hvad. Så tænker jeg, jeg kan ikke få nok af at redde verden. Så jeg prøvede også lige Q8 Too Good To Go. For 29 kroner fik jeg en sandwich. Og en til sandwich. Og en spandauer. Så det er jo voller og billigt. Så nu har jeg både aftensmad og frokost til i morgen. Tusind tak fordi at I så med i den her video. Husk at abonnere. Det er gratis, det er nemt og det er lækkert. Vi ses i den næste video. Ha' det godt. Hej hej. Okay, nu kommer vi altså rigtig tæt på en alligator.